Hej og velkommen alle sammen til bloggen i dag. Vi er i Edinburgh lige nu, Skotland. Så jeg er der ikke så med i går. Vi skal nu til Kirkwall, tror jeg det hedder. Nogle øer. Så vi skal ud og flyve igen, så vi skal ud til stationen. Farvel Harry Potter Slot. Fjolle. Så har vi fået tasken af. Og vi har fået vores boarding pass. Nu skal vi bare op og finde ud af, hvor vi tog, eller tog, og flyde det lettere fra. Når vi har fundet ud af det, så skal vi have noget at spise. Jeg er fandme med sulten. Jeg har ikke fundet noget at spise. Noget morgenmad nu. Men det finder jeg lige ud af. Så, nu er gaten åben, så nu er jeg på vej ned til den, så jeg kan check in og komme ind på La Flyer lige om lidt. Jeg fik lige en sandwich og en energidrik, så er jeg kørende. Det er faktisk ufattelig mange gange nemmere at være i en lufthavn, det er lige regnet med. Det er bare mega chill. Tjekker man ind, så får man bare er der til tiden. Æder noget mad, drikker noget energidrik, kigger på nogle sager, man kunne købe. Lad være med at købe dem, og så videre. Det er nemt. Men nu skal vi på flyeren. Jeg glæder mig lidt til at se, hvor fanden det er, vi ender henne. Det der Kirkwall der. Lad os prøve at se på det. Jeg kunne ikke forestille mig, at det er en særlig stor flyer, vi skal med. På grund af, at de der er sådan små øer, så vidt jeg har forstået det. Eller sådan en lille ø eller sådan noget. Nu skal vi fandme op på en lille flyver her. Dessen, hun går på pension, så hele flyet blev lige vasket, mens vi sad derinde. Rener den nok. Nu vi kom til Kirkwall. Kirkwall? Wall? Kirk? Vi kom frem. Welcome to Kenley. Nice to meet you. Vi kom til Kirkwall, og jeg har fået Kenley her. Han er min guide, så han vil vise mig rundt. Han spurgte, hvad vi skulle se i dag, og jeg sagde, at jeg vil gerne se noget med nogle bjerge og natur og sådan noget. Så det prøver vi at køre ud og kigge på nu. Så lad os komme afsted. Det er Orkney, vi er på lige nu, øen her. Og som Kenley, han fortalte mig, det var, at der er, hvad hedder det, så en masse forskellige små øer også, som er med i det her. Der er ligesom også Orkney, og så Kirkwall, det er ligesom byen her på den her mainland. Jeg håber, I forstår. Lige nu er vi på vej op til, jeg sagde bare, at vi skulle se det noget sygt udsigt og sådan noget, så det er han ved at køre mig op til nu. Han siger også, at det blæste helt sindssygt i går, og han er ikke regnet med, at jeg kunne have kommet ind med flyet, på grund af, at det blæste sindssygt i går. Så nu vil vi se. Det der er noget gammelt militær fra 2. verdenskrig. Nu skal vi prøve at se en udsigt her. Den er rimelig hissig. Det kan godt være, at man bare skulle være YOLO og så bare fyre dronen op. It was like freshwater algae, and over hundreds of millions of years ago, they've now formed into what we see down here beneath our feet. Det er mit drenge, det her. Jeg fortalte mig lige her, at i går, der var vejret så hissigt, at der var bølgerne sådan herop til, når de blev kastet op igennem de der bjerge der.
eller bjerge, de der klipper der, da vandet det ramte klipperne, så røg det her op omkring. Så han sagde, at man ville ikke stå der i går, så okay. Det er den her drenge her, der er. Nu tror jeg, vi kører videre. Jeg fik lige lidt droneskud. Jeg håber, at det kan bruges. Jeg håber, at det er sindssygt herude. Sindssygt. Nå, vi skal videre. As far as Casper date back to the 19th century. Den ø derovre, den hedder Høje. Høje. Ah, nu skal vi prøve lidt drone. Man skulle lige på toppen af Orkney her. Det blæser en del. Det er forståeligt nok. Prøv at lave overvej den udsigt her. Jeg håber, vi kan se den. Kæft, det er drengerøv det her, mand. Kraftigt med højde op, mand. Shit. Det her viser jeg nu, ligner det ikke en, sådan en baggrund på MSN eller sådan noget. Eller sådan Windows. Prøv at tjekke det. Solen er bare fremme, og det er lækkert, mand. Når jeg en dag blev millionær, ikke også, så vil jeg bygge et slot her. Kæft, mand. Der er slot helt dernede, men det kan man ikke se. Det er det eneste, der stort set er på den ø dernede. Så jeg bare kan kigge ud over byen. Bare bestemme over den. Jeg har fundet, at jeg blev millionær engang. Så nu er klokken ved at være 3, og hvad hedder det, vi har været rundt omkring og tjekket alt muligt, og hørt om alt om Orkney. Nu skal vi, eller ikke alt, men jeg har hørt om en del. Nu skal jeg tjekke ind på hotellet, og så skal jeg finde noget at spise lige om lidt. Det er planen. Så er vi på hotellet. Nu vil jeg gå ned og få noget fish and chips, hvis jeg kan finde det. Det skal jeg sgu prøve. Jeg skal også bruge haggis. Fish and chips. Der er virkelig lækker temperatur lige nu. Lige nu er det sådan stille og roligt. Sådan dejligt køligt, og så alligevel ikke for koldt. Så jeg kan godt gå uden handsker og sådan noget på. Det er lækkert. Jeg har lidt ondt i hovedet. Tror jeg. Jeg ved ikke rigtig, hvad fanden det er kommet af. Jeg tror måske, jeg har ligget lidt dårligt i nat, da jeg sovet. Hvad satan? De har little. Så kender man da noget. Nå, så skal jeg bare derinde og finde mad. Han fortalte mig, at jeg skulle prøve et sted hernede, så det prøver jeg lige at gå ned til. Okay, jeg spurgte lige en sød dame om vej. Og jeg var på rette vej, sagde hun. Så jeg skulle bare blive ved med at følge den vej her, så ville den komme på højre side. Okay, Kendle, han sagde, at haggis, det smagte, var ikke noget, han var sådan favorit af. Han sagde, at jeg skulle prøve ned ved den pop der. Og man skulle drikke bajer til, sagde han, for at kunne få det ned. Så jeg tænker, jeg vil prøve at nu smage lige det her fish and chips her. Jeg ved ikke om det er meget, det ser det ud til. Og så tror jeg, vi tager haggis en gang i aften. Nu skal jeg i hvert fald bare have noget mad. Jeg er sygt sulten. Jeg har aldrig brugt fish and chips, så ikke, om jeg har sagt. Så det skulle være det bedste sted, det her. Okay. Tak. Jeg tror, der er nok til at gøre mig med her. Okay, det her det er bare pomfritter, er det ikke? Hold kæft, det er varmt, mand. Få syrestart pomfritter. Det var en rødspætte, eller hvad?
Det var sjovt, bare tog røven på mig, det var det dårligste sted, man kunne spise. Det er varmt. Det er faktisk frøde med. Det er sikkert ligesom en hotdog eller sådan noget i Danmark er. Ligesom en pølsevogn med i Danmark, så er de her fish and chips over det hele. Det smager frøde nok. Det bliver frøde. Fuck, jeg er mæt, mand. Fuck, det smager godt. Når man først lige kom i gang med det, så kunne man blive bare ved med at æde. Det var sådan lidt. Lige først jeg smagte det, så sådan, var det jo sygt varmt, det gør, så min smagsløg blev lige brændt af først. Men der var det sådan lige, okay, det er frityrestegt fisk, det her. Men så har det sådan en smørsmag eller et eller andet. Jeg kan ikke rigtig forklare det, men det smagte sygt godt. Jeg skal ikke have haggis lige nu, kan jeg i hvert fald mærke, fordi jeg er sygt mæt. Og jeg skal ikke have mere at spise lige nu. Så klokken er faktisk ikke så mange. Jeg tror lige, hoppe ind i en kiosk, og så vil jeg lige købe lidt drikkelse, og så vil jeg gå op på hotellet igen med det, så det er der til, når jeg skal redigere her senere. Jeg glemte at lave en afslutning. Jeg har lige siddet og redigeret hele videoen. Klokken den er 12 faktisk. Mit hoved er blevet meget bedre nu, så det er dejligt. Og nu regner jeg med lige at få en ordentlig nat søvn her på det her dejlige hotellers. Men tak fordi I så med. I morgen, der snakkede med Kenley om, at vi skulle ud og se nogle vikingeting. Eller jeg ved ikke, om det var vikingeting, men nogle Asian. Vi skal ud og se nogle rigtig gamle ting og sådan noget. Så jeg glæder mig til at se, hvad han pynser på. Han er pissegod. Han hjerner bare rundt her på øen her. Han sagde bare, er der noget, du vil se, så bare sig til, så skal jeg vise dig det. Så I kan også komme med idéer nede i kommentaren, hvad der kunne være sjovt at se. Jeg sagde bare, jeg vil gerne se natur, jeg vil se klipper, jeg vil se alt det, jeg ikke kan se i Danmark. Så det fik jeg set. I hvert fald noget af det, vi skal ud og se på nogle flere klipper i morgen. Jeg vil sige tak, fordi I så med. Husk at se med i morgen igen, hvor vi skal mere rundt her på den her mainland af Orkney. Så ja, jeg håber, I er nødt til at se de her skotske vlogs. Og så ses vi i morgen. Hej hej. Og husk lige forresten at tjekke min Instagram ud, ikke? Den står lige her. Igen. Vi ses.